Velkommen til ugens bevægelse for livet. Her i 12. afsnit, der har vi nærmere 20 stjålet min forældres hund, og det har jeg gjort, fordi vi er jo besøg hos DCH i Skærbæk, hvor den stæver hundetræning. Har du en hund, så er der i Tønder Kommune rig mulighed for at bevæge jer sammen, hvad end det er i en hundeskav eller til hundetræning. Så havs nu at alt bevægelse det tæl. Vi ses derude, og vi ses næste uge.